Ingrid, Victoria, Sofia, Louise, Margareta. Af jord er du kommet. Til jord skal du blive. Men af jorden skal du igen opstå. Lad os alle bede. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, kom med dit rige, ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er rige og magten og æren i evighed. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred.